undskyld, at jeg forstyrrer mine to medlemmer, der gør, at kunne ind. Vi får ekstra tag, så det er helt ordentligt. Jeg vil sige, at det nu presset skal ligge på ministerrådet. Altså, så det er jo nu, det er her, hvor I kan gøre en forskel. Altså Helge Sander, han skal jo trækkes ud, fordi ved mandatgivningen sidste gang, da han skulle råd for det her, der lovede han at stå fast mod three strikes and out. Men han gjorde en ganske, ganske vanlig figur på rådsmødet og ytrer sig ikke om det. Så det er nu, altså man kan sige, en ting er, hvad vi politikere kan gøre. Altså en anden ting, den er, hvad hedder det, man kan sige, der er mine kollegaer, der har indflydelse på regeringen. Det er nu, hvor de virkelig for alvor kan gøre noget, og det er nu, hvor I kan være rejse debatten og sige, Helge Sander, nu må du stå fast, fordi bånd ligger altså her. Ja, jeg vil bare sige, at det er lige i hjørne af den samlede telekompakke, men det er et meget vigtigt hjørne, at man her sikrer, at man ikke kan vinde sag, medmindre at det er en domstolsafgørelse, som vi var en af. Så jeg mener altså, at det er en form for retssikkerhed, vi giver brugerne, at de kun kan tipsvæse med en domstolsafgørelse. Okay. Jeg vil også lige tilføje til det, som Hanne talte om tidligere omkring